Hvad fanden laver du, mand? Det er anden gang, du kommer hernede i Irma for at stå og glo på min røv. Kæft, hvor er du klam, mand. Ah, må jeg forsætte mig? Hvad fanden er det? Hold kæft, hvor er du klam, mand. Du står der ikke og kommer i bukserne hernede. Nej, det er faktisk en gammel udløb. Ej, hvor er du klam.